Jens Albinus, født 3. januar 1965 i Bogense, er en dansk skuespiller. Han blev færdiguddannet fra Skuespillerskolen ved Aarhus Teater i 1989. Han var ansat på teatret indtil år 1994. Jens Albinus vandt i 2003 Robert for årets mandlige hovedrolle samt Bodilprisen for bedste mandlige hovedrolle for sin medvirken i filmen At kende sandheden. Privat er han gift med skuespillerkollegaen Marina Buras.